Ja, det er så meget, der Christina. Det er meget, der er set i NIC. Og jeg skal op og synge her lige om lidt til åbningsceremonien. Og hvad er det, jeg sang, den hedder? Skrålesangen. Er du klar over, hvor mange mennesker, der sidder og kigger på dig nu? Ikke sådan helt præcist. Er det skræmmende? Ja, det er det. Det er det. Men ja. Jamen, jeg hedder Karina. Freja. Josefine. Vi har også ja. Ja. Hvad for en sang har I lavet? Put din hand op. Put dine hænder op. Op med hænderne! Lad musikken styre din krop. Hvad skal du se indtil videre? Det har været sjovt i hvert fald, og vi har da fået folk med, så det er det vigtigste. Er I nervøse for at skal ind på scenen? Nej, meget. Nej, meget, ikke specielt. Meget. Ikke så meget. Men det kan godt være, når man ser publikum, at det bliver voldsomt. Ja. Hvordan var det? Det var rigtig fedt, men det her, det var det hele. Var I meget nervøse før? Lidt. Altså, jeg var lidt tom og fugle i maven, men ikke så meget. Men, så. Lige før man skal op, det er der, hvor man er nervøs. Ja. Jeg spændte fuldstændig, da vi kom op på scenen. Det var så godt. Hvordan var det? Det var fedt. Var I meget nervøse, inden I skulle ind? Ja, meget. Vi stod bare og rystede. Vi stod lige og rystede. Jeg rystede stadig. Ja, det gør jeg også. Hvordan var det? Det var så fedt. Det var helt sikkert. Var I meget nervøse, inden I skulle? Har I prøvet det før, at synge så mange mennesker? Ja. Nej, ikke så mange mennesker, men for 1200, så man tjener på 8000. Hvordan var det? Det var rigtig fedt. Der er godt nok mange mennesker. Så folk godt imod jer derude? Ja, helt vildt. Folk var så... Gør det med de der tørklæder, man stod bare der og bad. Det var rigtig fedt. Rejse op alle sammen, så synes jeg, det var rigtig fedt. I vandt jo Melodikampri. Har det bare været oplevelse for livet lige siden? Vi har prøvet så meget siden. Vi har været fjernsyn og i radio og været inde og snakket med sådan noget snopstandsklub og bubber og sådan noget. Så det, man har prøvet meget på grund af sådan en ting som den her. Var I så meget nervøs, før jeg skulle ind i dag? Ja, lidt. Der er så mange mennesker derude. Vi hoppede sådan lidt rundt om bagved, så det Der var det sådan lidt, gud, det er egentlig også. Der er mange mennesker. Har I prøvet at blive så mange mennesker før? Der er næsten 20.000 spejdere. Ikke så også foran, men bare ansigtet. Jo, vi præsenterede showet her, men ellers har vi ikke stået foran før. Jeg kan huske, da jeg for 5 år siden, da jeg var sådan helt lille, der sad jeg nede blandt de 25.000 spejdere og tænkte, bare det er mig, der skal stå på den scene engang. Det er så kommet til, så det er rimelig fedt. Vi tager i rum, vi også er.